har vores første single. Det sker på motherfucking Levitation Records, og de er repræsenteret rundt omkring, hvis I kan finde dem. Så tusind tak til jer, I er awesome. Og så har vi Pede ude for Tak, der laver lyd, og han er også awesome. Hvad vil du sige, Pede? Kan du sige det? Nå, men jeg ved, at jeg snart en single. Kommer lige straks med, at jeg græder hullet i mørket med. Men det så han lige på kamera på, og så... Altid brug beskyttelse! Og hvis der er nogen af jer, der skulle være i Aarhus i morgen, eller i Aalborg på lørdag, så skulle det være også godt.